Der var en dag en, som gik tur med sin hund. Kom, Fido. Kom. Vum, vum. Ja, det er godt. Det er en fed fucking hund. Ej. Fido, Fido, er du kommet til skade? Åh nej. Fido, er du okay? Fido, har du ondt i ben? Åh nej. Prøv at komme op på alle fire. Prøv at komme op på alle fire. Åh nej. Vi må hellere gå til dyrlæge. Så vandrer det hen til dyrlægen. Man kan vide, hvem det onde menneske var, som sparkede Fido. Dejlig mod ding dong. Man kan da heller ikke få lov til at være fremme til dig. Ja, var nu. Er det dyrlæge? Ja. Min hund er kommet slemt til skade. Der var nogen, der var rigtig ond og sparkede min hund, og nu tror jeg, at den har brækket benen. Nå, men kom, så går vi indenfor. Er det her behandlingsbordet? Skal vi have Fido op på det? Ja. Okay. Ja, skal de selv løfte dem op, eller skal jeg? Det gør jeg. Nej, det gør du. Okay. Kom her, Fido, så skal du op på behandlingsbordet. Åh nej, nu tissede den. Åh nej. Hvad skal vi gøre? Det gør ikke noget, der er tisseland på. Okay. Jeg tænker ikke, det vil ske. Det plejer at ske, når alle dyr kommer. Skal jeg binde dig løs, Fido, så bliver du deroppe? Oh, nej, ikke binde den løs. Nu har lige Fido lavet pølser. Det gør ikke noget. Han jeg undersøger ham med det samme. Okay. Miau, miau. Hvad gør de der? Fødtet, de er seje. Til jeg lægge, ingen Fido tør ikke at spise noget. Fido har opdaget, at det var den onde læge, som sparkede Fido tidligere. Åh nej! Nu kommer jeg i tanke om noget. Er det dig, der har sparket min hund? Nej, selvfølgelig var det ikke! Det er bare det! Det er bare det! Fido, kom! Vi bider lægen! Kom så! Efter ham! Efter ham! Og på mystisk vis blev han rask igen. Sådan gik det vist til, at dyrlægen fik sin straf, og Fido blev rask.